Meus amigos, foi lançado na Finlândia em 2004, um filme para o tema principal foi Testemunhas de Jeová. O nome do filme é To Verdene. Ou vocês podem pesquisar Mundos Opostos, tá? É um filme bastante interessante que fala dos jovens que estão dentro da religião Testemunhas de Jeová. Procurem e baixem para vocês assistirem. É um filme que foi feito na Finlândia em 2004. Muito interessante, sabe? Esclarece muita coisa de como é lá dentro da seita. Veja um pedacinho dele. Jeg er 17. Er du lige fyldt, eller er det længe siden? Jeg fejrer ikke fødselsdag. Hvorfor ikke? Hej Sara. Hej Jonas. Det er min storebror Jonas. Det er en af mine venner, Theis. Hej. Hej. Jeg synes nok, jeg kunne kende dig, så når du stod med ryggen til. Du er sammen blevet høj, hva'? Går det godt? Jo, okay. Jeg er begyndt på universitetet. Okay. Hvordan går det med de andre? Elisabeth, har hun det godt? Fint. Og August? Er han også skudt i vejret? Han er stadig lille. Du får lige min nye adresse. Jeg har flyttet et par gange. Så. Tak. Ja, det er godt, ikke? Hvornår har du sidst set ham? Et år siden. Og resten af din familie ser ham heller ikke? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Kommer vel ikke dig ved? Nej, det gør det ikke. Han opførte sig ikke korrekt. Okay. Han læste en forkert bog. Okay. Og den kunne I virkelig ikke lide. Den gad ellers godt at læse. Han er udstødt. Det er derfor. Udstødt for hvad? Vi er Jehovas vidner. Det er løgn, mand. Nej, det er rigtigt. Er du en af dem, der kommer og banker på min dør, og så kan man ikke slippe af med dig igen? Det vil ikke være, at lave musik, eller hvad det er, du gør. Okay. Men er det ikke jeg, der tror på alt det der dommedag, eller sådan? Det hedder Harmageddon. Det er ikke dommedag, det er en slags overgang til en ny og bedre verden. Hvor alle andre end jeg dør, ikke? Skal jeg så dø? Skal hun dø? Hvis ikke hun erkender Jehova som den eneste sande Gud, så ja. Er der noget, jeg kan hjælpe jer med? Hvad med hende? Hold nu op. Skal det der barn dø? Jeg må bede jer om at gå. Hvad nu, hvis forældrene ikke vil erkende din sandhed, og barnet er for lille til at fatte det? Så ryger det bare med i købet.